tyr. Og der vil ske en masse ting. Ja, der bliver stort postyr. Han sejler ud på havet med vennen Rafael. De kommer ud for lidt af hvert på livets karusel. Gulliver, ja Gulliver, han streger for altid rundt. Han ser, hvad ingen andre ser, en søens vakker. Jeg er næsten færdig med at reparere sejlet. Hov, skete der noget, Flem? Faldet gjorde ikke ondt. Det var godt. Men jeg er meget bekymret. Der er begyndt at ske underlige ting samtidig med, at Dr. Kvak er dukket op i Lilleput. Jeg troede, du ville nyde at have en anden doktor i byen. Ja, men jeg stoler ikke på den doktor. Han er begyndt at blive syg, efter han er dukket op. Hvad? Kære doktor, kan du hjælpe hende? Bliver hun rask igen? Fuldstændig som jeg troede. Den frygtede sygdom, Stravus Morfus. Og den stakkels pige. Hvis der er nogen, der kan helbrede jeres barn, er det Kvak. Han er den bedste læge i hele Lilleput. Tilbage! Jeg har altså brug for masser af plads. Altså den gode! Jeg kan se kæmpe ænder derude. Nu! Kan du se en and? Hvad er det, der er så morsomt? Doktoren vil forklare det. Jeg undskylder, min gode mand, men latter er faktisk den bedste medicin. Der skal mere end latter til at redde hende, doktor. Jeg har det bedre. Skatter. Må jeg gå ud og lege nu? Meget snart. Min lille pige er rask. Så er mit arbejde vist klaret her. Doktor? Tak, Dr. Kvak. Hvad kan vi give dig? Jeres urokkelige loyalitet er betaling nok. Vi vil altid huske Dr. Kvak. Det vil de i hvert fald. Det var perfekt, Bolgolam. Det virkede præcis, som de gjorde i alle de andre familier. Jeg tror, vi er ved at være klar, doktor. Den sygdomsfremkaldende væske, du hældte i landsbyens drikkevand, vil snart påvirke alle. Og vi er de eneste, der har modgiften, der kan redde dem. Ha! Lilleput er mit. Hvad er det dog for en larm, din far laver? Det er måske en ny opfindelse, så kongen lader os flytte ind på slottet igen. Ved du hvad, det er lige præcis det, jeg er bange for. Hans sidste opfindelse forvandlede jo næsten hele landsbyen til tændstikker. Og hvis jeg så forbinder den ende af dipolatoren med trækometerets syvende aksel, så kunne jeg måske... Hvad er det, der foregår? Far, hvad er du i gang med? Det her kan fjerne saltet fra havvand, så Lilleput får ubegrænsede forsyninger. Så find dog på noget fornuftigt at arbejde med. Hæ? Prøv at finde ud af, hvad der gør folk syge. Ja, så vil kongen sikkert invitere os op på slottet og gøre dig til overvidenskabsmand igen.
Og du kan starte med at slukke for den her tingest. Åh, oh, nej. Det skulle den have gjort. Den eksploderer. Og så ikke mere pjat. Jeg sagde jo, du skulle slukke for den tingest. Du har ret, som sædvanlig. Godt arbejde, Kvak. Det ene kar indeholder den væske, der gør folk syge, og det andet indeholder modgiften, der kan redde dem. Jeg skal bruge adskillige flasker, som jeg kan tage med op på slottet, så jeg kan gøre kongens ministre syge. Det er en fremragende plan, Bolgolam. Du kommer i morgen tidlig og helbreder dem. Din mirakelkur skal nok gøre så stort indtryk på kongen, at du bliver leder af den offentlige sundhed. Og så styrer vi forsyningen af maden og vandet til Gulliver og Raphael. Hey, hvorfor ser du dig ikke lidt for? Det er en klods med jord. Hey, du. Dr. Kvak. Nej, undskyld mig. Du godeste. Kan I tilgive mig? Skal takke mere, Jimmy! Krække klokken! Undskyld, lærer. Men min bedstefar er syg. Og jeg ledte efter Dr. Kvak. Nå, jamen, så har du fundet ham, de lidt sindige knægt. Og hvis jeg så må... Er du den berømte Dr. Kvak? Det er jeg. Nej. De reddede min søns liv. Det var dem, der helbredte min mor. Og min bedstefar, ikke? Kan jeg ikke gøre ham rask igen? Selvfølgelig kan jeg gøre ham rask. Helbredelse er en kunstform, lille ven, og Dr. Kvak har evnen. Man skal bare være lidt tålmodig. Og jeg skal nok hjælpe ham, men lige nu har de brug for mig op på slottet. Hvis han ikke er den bedste mand i Lilleput, er mit navn ikke Claus Wingarden. Deres majestæt. Er det nu ham igen? Kan du så komme ud? Du har ikke lavet en aftale. Hør på mig. Jeg har tænkt meget over det. Der er ikke nogen, der har været alvorligt syge i landsbyen, før minister Bolgolam fik Dr. Kvak hertil. Det er da ret mærkeligt. Men siger du, at denne Dr. Kvak ikke har rent mel i posen? På en eller anden måde gør han folk syge, for så at helbrede dem. Hold op, Flim. Du er måske bare jaloux. Han har sygdommen Stravus Morfus, deres majestæt. Jeg ved, jeg har ret. Bolgolam og Kvak er på slottet. Vagt! Få dem ud herfra! Få dem ud! Hurtigt! For jeg bliver smittet! Du skal også ud herfra, Flim. Jeg har hørt nok om den sygdom. Ja, deres majestæt. Kvak! Det virker. Jeg har forgiftet adskillige af ministerne, og nu er det på tide at helbrede dem. Ja, det er. Tjener! Hæ? Hvad er det her? Det er kongens frokost. Jeg skal undersøge den. Den kunne være forgiftet. Hæ? Og hvad står du og glor på, unge mand? Jeg glor ikke på det. Hvad er det om? Lad os så se her. Du kan fortsætte nu. Forsvind! Gå, siger jeg! Deres frokost er parat her. Suppe! Hvad bliver der gjort for at udrydde den sygdom? Den er oven i købet her på slottet, Bolgolam. Dr. Kvak er ved at behandle ministerne nu. Godt. Jeg håber, du personligt tager dig af det, Bolgolam. Deres majestæt. Nej,
drikke i suppen. Nej, det var for sent. Vagt! Fjern den mand! Kongen har brug for din hjælp, doktor. For hans kongelige højhed. Det nummer! Stille! Hvad skete der? Jeg forlanger at få en forklaring. Deres majestæt blev syg, men Kvak her redde dem lige i tide. Flem forsøgte at stanse doktoren. Er det sandt, Flem? Deres majestæt, de må tro på, at jeg bare forsøgte at sætte en stopper for Bolgolams plan om at tage magten i Lilleput. Arrester, Dr. Flem! Smid ham i fangehullet og konfisker alle hans ejendele. Giv det hele til Dr. Kvak, fordi han reddede mit liv. Det er mine ordre! Det er ham, du burde arrestere! Videre, Flem! Afsted! I bliver nødt til at høre på mig. Lilleput er i overhængende far. Hvad skal der ske med min familie? Du skal bare være glad for, at de ikke er her sammen med dig. Tisas, eller? Al den snak om mad har gjort mig sulten. Ja. Se alle de flotte vagter! De kommer nok personligt for at eskortere os tilbage til slottet! Lad mig nu se! Din far har sikkert endelig lyttet til mit råd! Vi kan ikke komme op til kongen sådan her! Jeg tror, vi får masser af tid til at gøre os i stand på slottet! Det er dem! Det lyder, som om de er meget ivrige efter at se os. Selvfølgelig er de ivrige efter at se os. Vi er jo i familie med den fantastiske Dr. Flem. Jeg er en fantastisk, fantastisk... Vagter, smid Dr. Flems familie ud. Der er ikke plads til dem her mere. I kan da ikke bare smide os på gaden på den måde. Hvad vil alle naboerne tænke? Hvor bliver vores post afleveret? Jeg vil være prinsesse! Vær nu forsigtig! I må ikke spille giftblandingen! Nu skal vi bare have afleveret gryden til Gulliver, og så vil han tro, at det er vand, og så vil han og hans kære ven, Raphael, bare skylle det ned. De bliver hurtigt syge af giften, og så kan vi begynde at operere dem og bringe dem under din kontrol, som du har planlagt. Ved du hvad, Kvak? Jeg har øvet mig på den tale, jeg skal holde, når jeg får magten i hele Lilleput, og jeg kan simpelthen slet ikke rose mig selv nok, doktor. Nu kommer frokosttoget. Alt det hårde arbejde på båden har gjort mig sulten. Jeres eftermiddagsmåltid er serveret, mine herrer. Hvor er vores ven Flem i dag? Han er der som regel. Dr. Flem kunne ikke komme i dag, fordi han bliver hædret af kongen. Nå, men det var da dejligt, at han er blevet gode venner med kongen igen. Og lad os så spise. Det var vel nok synd, at de to lige pludselig blev så syge. Jeg tror heller, du må operere dem. Det kan jo være, at de vågner op og vil gøre alt for dig. Hold da sige, hvem det er. Du kender mig da. Og flyt dig så lige. Nej, det tror jeg ikke. Nej, identificer dig nu. Her er min idé. For at slappe mig ud herfra. Jeg skal redde kongen. Du skal bare lukke mig derind nu. Hey! Er der nogensinde nogen, der har sagt, hvor sød du ser ud med den hat? Du skal ikke tage dig af min mor. Jeg skal nok gøre det. Er hun altid så sur? I dag er hun i godt humør. Jeg tror, jeg kan høre kongen kalde. Du glemte dine nøgler. Vagter er ikke, hvad de har været. Tusind tak. Hvad skal mor og mig gøre nu, far? Vi bliver nødt til at slappe af, tænke klart, og frem for alt husk ikke at gå i panik under pres. Så kom nu!
Hvad laver de to forbrydere derinde? Ja, hvad laver de egentlig? Kan du se noget, Folia? Det ligner i hvert fald ikke dit laboratorium mere, far. Nej! Flims laboratorium var det perfekte valg. Her har vi alt det værktøj, vi skal bruge for at lave dine instrumenter. Ja, og når vi har givet Gulliver og Rafael en dosis mere giften, vil de være syge nok og så meget under kontrol, at jeg kan operere dem. Hvad var det? Jeg synes, jeg hørte en lyd ud fra din dose. Vi har slet ikke noget at være bange for. Hvis du forholder dig helt rolig, er jeg enehersker i Lilleput, og Gulliver og Rafael er under min kontrol på det her tidspunkt i morgen. Vær nu en god doktor, og lad os nu få læsset de instrumenter på toget. Okay, Kvak? Nej, jeg sidder vist fast. Kom så, Fosler. Du er næsten igennem. Jeg skulle aldrig have ladet dig overtale mig til det her. Giv mig så et skub. Skal I to bare ligge der hele dagen, eller hvad? Lad os nu prøve at finde ud af, hvad der foregår. Det her kar er sikkert fyldt med den modgift, Kvak bruger, når han skal helbrede alle de syge. Jamen far, hvor er det kar med giften, som har gjort alle folk syge? Jeg er bange for, at Dolgolam og Kvak allerede har brugt resten af den blanding på at gøre Gulliver og Rafael så syge, at de ikke ved, hvad der sker med dem. Vi skal give dem modgiften, inden Kvak begynder at operere dem. Vent her. Så er vi på den igen. Hvad laver du her? Jeg troede, at kongen havde smidt dig i fangehullet. Jeg blev løsladt for god opførsel, gutter. Vi ses nok. Hey, hvor skal du hen med vores vogn? Ja! Hey, kom så her med den der vogn tilbage! Vi pumper al modgiften ned i vandforsyningstanken. Jeg håber sørme ikke, vi bliver overanstrengt deroppe. Okay, det der er sikkert nok. Lad os så komme i gang. Jirka! Hvad laver Flip nu her? Hurtigere! Vi skal nå hen til kæmperne, før Dr. Flim når derhen! Det klarer vi simpelthen bare aldrig! Vi bliver ramt af toget, mor! Bare hold fast! Vi må ikke lade deres hestevogn slippe over sporet! Desværre ikke. Vi kommer alligevel hen til Gulliver længe før ham. Vi skal gøre instrumenterne klar til en hjerneoperation. En dosis mere, jeg kan operere, uden at de vågner op. Hva? Rolig! Så, klasse. Nu må vi bare håbe, vores plan virker. Hvad sker der? Hvad er der sket med os, Flim? På dem, Gulliver! De slipper væk! Fang de to! Det er altså din skyld, din fummelfingrede ånder! Dit fjols! Jeg sagde jo, at du skulle skille dig af med den overskydende modgift! Så lytter du måske til mig næste gang, din kvaksalver! Mange tak, Flip!
Du har reddet mit kongerige. Og jeg spørger bare, hvad nytter det at være konge, hvis man ikke har et kongerige? Og jeg er meget taknemmelig over for jer begge to, mine kæmpe venner. Hvad har du at sige til dit forsvar, Boldgulam? Deres majestæt, jeg havde ingen anelse om, at Dr. Kvak var en svindler. Det var da din fuldstændig tåbelige idé. Hvis den var tåbelig, så må det jo have været din idé, Kvak. Før de to svindler i fangehullet og smed nøglen væk. Du kan vente dig, Kvak. Er det en trussel? Hvor er du dog, Kvik? Du burde jo blive læge. Tja, så bliver alle de små lilleputter raske og trygge igen, takket være dig, Flim. Ja, du er en ægte held. En hver anden lojal person vil have gjort det samme, men det er altså rart at være på god fod med kongen igen. Hvorfor sejler vi så? Hvorfor bor vi ikke på slottet, som vi burde? Kan du komme hernede, Flim? Du har en del, du skal forklare. Undskyld, kære, men jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg firer lige mig selv lidt ned. Åh, undskyld.